Louis, var det egentlig, var det første gang, du var med Superliga i kamp? Ja, kampen med Superliga var første gang. Jeg spillede 2 future-kampe før. Okay. Har du trænet med Superliga-holdet her op til den her kamp? Ja, jeg var med mandag og tirsdag, eller mandag og onsdag hedder det. Ja. Og hvordan var det så at spille træningskampen derinde i dag fra start? Ja, jeg synes, det var sjovt og fedt. Det var lærerigt at prøve at spille mod et højere niveau, end jeg er vant til. Hvad ville du gerne ind og vise, eller hvad havde du talt med trænerne om, at du skulle ind og gøre? Jeg synes bare, jeg talte med dem, bare gøre min ting og stole på mine egne evner, og så gå ind og spille så godt som muligt og kæmpe, som jeg normalt gør. Hvad fik du vist, synes du? Jeg synes, jeg fik vist, at jeg er rolig på bolden, får en masse afleveringer, så prøver jeg spille lidt risikabel, hvis når det giver mening, og så simpelt, når det giver mening, og så med defensive dueller, synes jeg også, jeg klarer meget godt. Ja, altså jeg har dig som en af Brøndbys bedste i første halvleg. Altså det må være fedt at kunne gå ind og vise, at man kan være med på det der niveau. Ja, helt sikkert. Så hvad tænker du sådan fremadrettet? Er det noget, der kan blive blod på tanden, eller? Ja, det synes jeg. Jeg i hvert fald, nu ved jeg, at jeg kan få chancen, hvis jeg gør det godt. Så hvis jeg fortsætter med det, måske få flere kampe og flere træninger, og så se, hvad det kan føre til. Har du fået noget feedback fra trænerne? Ja, de gav mig et klap på skulderen, mange af dem, og sagde, at jeg spillede en god kamp. Kan du sætte lidt ord på din egen udvikling i den her sæson, hvor du har været en af de bærende kræfter på U17-holdet, og det ser ud til at gå sådan et stødt opad? Ja, jeg synes, jeg har spillet rigtig godt 2023 her indtil videre. Været en stor rolle på især U17-holdet. Været både med offensiv og defensiv, arbejde for holdet og så gå forrest, når der er brug for det. Hvad er det for nogle ting, hvor du har rykket dig, føler du, i den her sæson særligt? Defensivt, helt klart, synes jeg. Jeg synes, jeg er blevet meget mere struktureret med mine defensive dueller. Jeg ved, hvordan jeg skal placere mig, og hvornår jeg skal gå på og afvente. Mm. Så selvom du kun er U17-spiller, så spiller med heroppe og se, at du kan være med. Altså, det vil... Ja, hvad sådan... Jeg tænker, at det må være sådan fedt at se, at man har det der niveau, selvom at der er et spring endnu, eller hvad? Ja, det synes jeg også, og synes også, det giver mig altså mere blod på tanden, at nu ved jeg, at der er chance for, at jeg kan spille nogle kampe med dem, hvis jeg gør det godt, og hvis jeg fortsætter med det, så ved jeg ikke, så hvem ved, hvad det kan føre til. Så hvad er det, du kan tage med dig i dag fra den her kamp og ned på 17 eller 19, eller hvad du kommer til at spille med? Helt sikkert niveauet for den her kamp, med hvem jeg spiller med og spiller mod, det synes jeg har været rigtig lærerigt, og det synes jeg kan tage med mig videre, hvis jeg skal op og spille mod, så gør det et hold og med et hold igen. Ja. Hvad er den største forskel på at spille sådan en kamp, og have en spiller som Rasmus Winter, eller ikke Rasmus, Rasmus Lauritsen, ja. At have Frederik Winter ved siden af sig og Josip Radosevic foran sig. Altså, hvad er den største forskel på det her nu 17-kamp? Jeg synes, de er rigtig gode til at hjælpe mig. De fortæller mig, hvad jeg skal gøre, og hvad jeg skal blive lidt bedre til i løbet af kampen. Og jeg synes, det giver en ro i, og jeg kan finde mig selv, og så gør jeg de ting, der det er rigtigt. Okay. Tak for det, Lukas. Selvfølgelig.